That's it. The Jennifers went home. Velkommen til endnu en omgang. Det er utroligt mange tænker. Vi har et travlt program i dag. Det har vi. Vi skal blandt andet opleve et indslag, du har lavet, Jarl. Det har jeg, ja, Flemming. Det er en reportage, vi har kastet os ud i dengang. Mm. Jeg har været ude og besøge omnifornægteren, Carsten Pontoppidan. Ja. Og du spørger nok, hvad er en omnifornægter? Det gjorde jeg også inden, men ja, det vil reportagen give et tydeligt billede af. Det glæder mig til at høre. Ja. Omnifornægter, det har jeg aldrig hørt om. Nej, ja. Det er helt nyt. Er du okay, bosse? Ja. Og så er der også guld på gaden. Guld på gaden har vi den... Bosse. Har du været ude igen i går? Det er simpelthen ikke, bosse. Guld på gaden. Guld på gaden som den evige tilbagevendende talentbox, som vi jo har. Det er der, hvor vi tager... havehandskerne på, stikker dem ned i vækstlaget, præcis, og hiver de helt spæde frø og stiklinger op. Fremtidens stjerneskud, præcis, er dem, vi finder, yes, her. Så det bliver rigtig spændende. Men der er nok at tage fat på. Vi må hellere se at komme i gang. Ja. Vi skal... Tager du den? Ja. Hallo? Hold da ferie. Wow. Hvad var det? Det var voldsomt, synes jeg. Er du okay derude? Ja, hvem er det, vi har i røret? Nå, der blev nok stille, hva'? Der blev nok stille derinde, hva'? Hvem taler jeg med? Undskyld. Ja, det er da Niels. Er det Niels? Niels Hitler? Hitler. Det er Hitler. Ja, undskyld. Det er Hitler. Ja, selvfølgelig. Niels Hitler. Ja. Men hvad skyldes æren, Niels Hitler? I skylder mig 1000 kroner. Hvad? 1000 kroner. Hvad skylder vi der? Hvorfor skylder vi der 1000 kroner? Ja, nu er det 1500. Hvad? Ja, jeg har jo lige skrevet igen. Nå. Ikke? 1500 kroner. Hvad var det for et skrig, du skrev? Altså, var det... Ja, det er jo chokskriget. Ja, okay. Det er bare lige for for jeres opmærksomhed. Ja, okay. Men Niels Hitler, vi har jo betalt. Altså, jeg har jo sendt bosse afsted. Men... Jeg har da ikke fået nogen penge. Hvad? Jeg har ingen penge fået. Du, undskyld lige et øjeblik, Niels. Bosse, har du... jeg gav dig 1000 kroner. Kan du huske det? Nå. Som du skulle give til, til Niels Hitler? Ja, undskyld mig lige et øjeblik. Du må ikke låne den der mønttelefon. Ja. Den er halvdelen af Hovedbanegården står og venter på, at du bliver færdig med at snakke, ikke? Ja, ikke nu. Jeg er lige midt i noget, faktisk. Det er faktisk vigtigt. Niels, er du der stadig? Ej, Gud, tak og lov. Hvad var dog det? Hvad laver du? Ja, det er frustrationsskridt. Det er ren frustration. Åh. Oh. Ikke? Jeg skriger i ren frustration. Det kan jeg sådan set godt forstå. Jeg har ikke fået mine penge. Nej. Ved du hvad, Niels? Der er desværre sket en uheld, eller altså en fejl i bogholderiet her fra vores side af. Det beklager vi selvfølgelig meget. Du skal nok få dine 1000 kroner. Ja. Ja? Ja. Hvis du vil undgå ultimatumskriget, så skal vi finde en løsning. Jeg tæller ned fra 10. Nej, 10, ikke skrig. Nej. Gud. 8. Jeg skruer lige ned her. Vi lukker lige ned for ham der. Jamen altså, Flemming, det er jo en frygtelig krisesituation. Ja, altså, men vi forhandler ikke med terrorister. Sådan er det. Nej, altså. Men vi skylder ham stadigvæk penge. Altså. Nu er det jo blevet endnu mere. Altså, ja, det er jo... men det kan vi jo slet ikke være med til. Altså. Nej. Men hvad skal vi så gøre? Altså, skal vi prøve at... Vi skal finde ud af, hvor han er henne. Okay. Simpelthen. Ja. Ved du hvad? Jeg benytter nogle teknikker, som jeg har lært i min tid som forhandler. Ja, okay. Jeg kan noget konfliktløsning og noget, så jeg prøver lige at snakke med ham. Prøv det, Jarl. Ja. Skruer du op for ham igen? Ja. Okay. Rolig, Niels. Vi bliver nødt til at finde en løsning på det her problem. Ja, du altså, skylder mig 2500 kroner nu. Vi skylder dig 1000 kroner for dit besøg i studiet. Ja, plus chokskridet i starten, så er der frustrationsskridet, det er 500 kroner mere, og så er der ultimatumskridet, som lige er kommet nu. Ikke? Det er 1500 oveni i 1000, det er 2500, ikke? Så langt kan jeg godt regne, ikke? Okay. Kroner? Ja, kroner, faktisk. Hvis du bare vil stoppe med at skrige nu, så det ikke bliver dyrere. Ja, jeg skal da have nogle penge. Ja, så skal vi finde ud af, hvordan du får dine penge, ikke? Ja, dem skal jeg have. Ja, og altså, hvor mange penge er det så nu? Ja, det er 2500 kroner. 2500 kroner? Ja, 2500. Så mange penge kan vi jo slet ikke skaffe, altså lige umiddelbart. Jeg skal have dem.
Vi skal have noget tid. Du bliver 3 dage. Du bliver nødt til at give jeg os 3. Nej, jeg skal have dem i dag. Og det skal være en brun kuvert i en boks inde på hovedbanegården. Okay. Altså, vi kan umuligt skrabe 2,5. Altså, Bosse, har du 2,500? Jeg har ikke. Nej, og jeg har heller ikke. Og Flemming har. Har du? Nej. Jeg skal med toget lige om lidt. Nej, jeg er lige midt i noget. Ikke? Kan du lige vente lidt? Faktisk. Det er vigtigt. I morgen. Kan vi få en til i morgen? Altså, så kan det være, jeg kan skaffe dem. Ej! Nej, stop. Vi skal nok. Stop. Vi skal nok finde på noget. Nej, ja, men. Hvad var det for en skrig først? Det var bare. Det var fordi, jeg gik ind i sådan en billetautomat. Okay. Ja, det skal jeg altså ikke betale for. Jeg er jo ikke helt urimelig, altså. Altså, 2,5 er det stadigvæk. Ja, 2,500. Så undgå venligst flere skrig, fordi ellers det går helt. Vi har slet ikke penge til det her. Ja, men så skal jeg også have mine penge. Okay. I en brun kuvert. Brun kuvert i en boks. På? Inde på hovedbanegården. Ja. Okay. Boks nummer 39. Godt. Og har du nøglen dertil? Ja, den finder jeg. Ja, okay. Den finder vi. Godt. Ja, prøv. Vi er simpelthen nødt til at lukke helt ned for ham nu. Altså, Bosse, luk ned for ham. Bare sluk helt for ham derover. Ja, fuldstændig helt ned. Godt. Det nytter ikke noget. Altså, men, det kan eskalere helt vanvittigt det her. Vi skylder ham jo penge. Vi kom fra 1000 kroner, og nu er vi oppe på 2500. Det kan, altså, han er jo besat af det ja, der. Okay. Men det, skal vi så bare lade. Ja, det må vi finde ud af. Altså, så må han få de penge, de 1000 kroner, men ikke mere end det. Bare vi vidste, hvor han var. Jamen, jeg kan simpelthen ikke regne ud, hvor. Altså. Jeg har prøvet at sidde og lytte efter, ja, om der er noget, der afslører det. Det er der bare ikke. Altså, han er virkelig dygtig, altså. Billet. Altså, hvis du nu ringer igen, ikke? Ja. Så må vi lige prøve at spidse ører, og så eventuelt gå til politiet, fordi det kan jo ikke være. Altså, det kan jo ikke være rigtigt. Det er jo afpresning. Fuldstændig. Altså, ja. Det lyder, som om han har prøvet det før. Han er dybt professionel, altså. Ja. Okay, det er godt. Der er lukket ned for ham nu. Skal vi gå videre i programmet? Det må vi gøre, ja. Okay, det er godt. Ja, så har vi besluttet os for her på stationen at genoptage et gammelt format, nemlig det, der hedder Det Skarpe Hjørne. Præcis, og i den her uge, der er det jo dig, Jarl, der har været ude og undersøge. Det er rigtigt. I Det Skarpe Hjørne, der tager vi jo ud og snakker med en person, som har gjort sig bemærket i medierne, eller som har en holdning til et eller andet, som måske er lidt anderledes end det, man er vant til. Og så tager vi ud og stiller nogle skarpe spørgsmål, går vedkommende på klingen. Og i dag, der skal vi høre et interview, som jeg lavede med Omni-fornægteren Carsten Pontoppidan. Aha, ja. Omni-fornægter. Omni-fornægter. Mm. Og jeg tog ud til ham i Trøjrød, hvor han bor. Spændende. Ja, jeg står herude foran Carsten Pontoppidans hus, som er en gulstensvilla i yderkanten af Trøjrød. Han har en stor have, og han har en meget speciel dør, som jeg nu vil banke på. Den er lavet af plexiglas med sådan nogle inskriptioner i. Men jeg ringer på. Goddag. Det er Jarl Snækkerdén fra Det Utroligt Mange Tænker. Ja. Nu siger du goddag. Ja. Prøv lige at skille det ord ad og se, hvad det egentlig består af. Det består af to dele. God og dag. God og dag. Allerede der er du inde på, altså der er du i gang med at antage, at vi befinder os i det, der hedder en dag. Og denne dag har så tilsyneladende været god. Det er rigtigt, du er jo, ja. Jeg vil bare allerede nu pointere, at du læner dig op af nogle konventioner her, som jeg ikke beskæftiger mig med. Nej, okay. Altså, og det er jo fint nok, men det, ja. Hvis du kommer ud for ligesom at få en indføring i min verden, så skal jeg starte her allerede der og sige, at det er ikke noget, jeg bruger. Nå, ja. Det der. Nå, men det synes jeg er helt fair og meget observant. Fordi i virkeligheden er det jo bare sådan en lidt tom høflighedsfrase, som man bruger. Det gør mange mennesker. Det er jo, altså, ja. Jeg forstår godt, hvad du laver der, hvor du lige vender den om og siger, er det en god dag, du ønsker mig, eller er det overhovedet dag? Ja. Men hvad vil du foretrække så, at jeg sagde? Jamen, det som du nu synes er relevant at sige i situationen, og det kunne være, det kan være et udtryk for, hvad du ønsker, situationen skal, de næste par timer skal indeholde. Okay. Er det sådan, vi skal prøve det igen så? Ja, det kan vi gøre. Jeg går lige ud igen så. Ja. Ja, godt. Ja, jeg står herude foran Carsten Pontoppidans hus. Det er en gulstensvilla i det ydre Trøjrød. Han har en stor frodig have og en speciel dør, som jeg nu banker på.
Hej! Er det Karsten? Ja, allerede der læner du igen op af nogle konventioner. Ja, altså, jeg kan godt mærke ordet det. Hej, ja, som ja. Er jo en meget, meget gængs måde at tiltale ja. Andre mennesker på. Ja, det er rigtigt. Jeg tænker, det er jo også, det bliver lidt tomt på en eller anden måde. Jeg fornemmer ikke rigtig, hvem du er. Nej. Og du kommer nok heller ikke tættere på mig ved at bruge det der... Ja, Karsten, ja, du ved. Er jeg Karsten? Hvem er Karsten i virkeligheden, ikke? Er det mig? Det er rigtigt. Er det i virkeligheden en spejling af dig, som du står og taler til? Det kan man jo ikke, det kan du ikke være sikker på. Nej, det kan jeg måske ikke være sikker på. Nej, og derfor bliver det lidt tomt for mig, hvis du står og i virkeligheden taler til dig selv. Ja. Men du prøver at illustrere, at det er mig, du taler til. Ja, det er rigtigt. Er du med? Men må jeg komme indenfor? Ja, det må du i hvert fald. Tak. Og det er selvfølgelig. Alle er velkomne. Super. Så er jeg kommet ind i Karsten Pontoppidans stue, og Karsten, jeg stødte jo på dig første gang, da jeg hørte dit foredrag, Der findes ingen årstider, som du holdt i, altså for en udsolgt KB-hal her sidste vinter. Ja. Eller hvad det nu var, det var, hvis du forstår sådan en lille en der. Ja, jeg er med på det. Men jeg kunne godt tænke mig, at du for vores lyttere, for det var nok ikke dem alle sammen, der var i KB-halen den aften, fortæl os igen, eller mig igen, hvad mener du, når du siger, der findes ingen årstider? Jamen, det er sådan set meget konkret. Det er jo netop det, at de her årstider, som vi går rundt og tror, vi oplever, at de jo sådan set foregår mest inde i vores hoved. Ja. For eksempel, at folk tager mere tøj på om vinteren, ja. Det synes jeg jo helt gak. Altså, det er jo noget, der... Men typisk, fordi folk de fryser, tænker jeg. Ja, men det er jo en illusion. Altså, det er det jo. Altså, ligesom varme om sommeren, det er også en illusion. Altså, det er ikke noget, man mærker? Nej, det er det ikke. Jeg mærker ingenting. Nej, altså, okay. Jeg har det samme tøj på hele tiden. Okay. Så, og det, du har på nu, det er det, du har på? Ja. Det er det, jeg føler mig tilpas i. Ja. Så der er ingen grund til at ryge med på den der bølge af konformitet, som årstiden jo udgør. Kan jeg få dig til at beskrive det tøj, du har på? Jamen, jeg har sådan en kjortel på, orange ting, bælte, og ja, så har jeg sådan en hue på, som jeg har fået syet her. Ja. Okay. Og jeg synes, at det er en flot orange farve. Ja. Men der igen det her med, at jeg oplever jo en farve. Ja. Og i dit foredrag, der sagde du også det her med, at farver er jo en fuldstændig individuel ting. Ja, det er det. Så det, der er orange for dig, det kan jo være pink. Ja, jeg ved ikke, og det kan jo... Altså, jeg kan jo ikke se med dine øjne. Eller kan jeg? Det ved jeg ikke. Men det, jeg vælger at kalde orange, kan jo opleves helt anderledes for dig. Ja, ja. Det kan jo være, at du ser den mere som grøn, men at din grøn i virkeligheden er mere over mod det pink, så den grønne vil heller ikke kommunikere med mig. Det er ikke det, jeg oplever som grøn. Ikke? Min grøn er måske mere blålig i virkeligheden. Okay. Så kan vi overhovedet kommunikere omkring de her farver. Så når jeg nu fortæller dig, at jeg har noget orange tøj på, så er det jo i virkeligheden også et forsøg på at manipulere dig over i et eller andet bestemt sted. Og det var derfor, jeg gjorde det, for at illustrere, at vi kan ikke bruge det til noget. Nej, det findes ikke, de her farver. Den er slet ikke orange. Der, farverne findes ikke. Nej, okay. Det er noget, der foregår inde i dit hoved, og også i andres hoved, tænker jeg. Måske. Ja. Eller også gør det ikke. Nej. Det ved vi jo ikke. Okay. Det kan vi ikke være sikre på. Er du sikker? Skal vi ikke have en kop te? Du ser ud, som om du godt kunne trænge til en kop te. Jeg har noget dejligt, dejligt urte-te, som jeg lige er frisk brygget. Ja. Okay, men det, som jeg tænkte på, det var, at... I dit foredrag, der sagde du også, at det her med højtiderne, at det heller ikke eksisterer. Ja, det er klart. Altså, men det er jo sentimentaliteten, der gør, at vi holder fast i det. Og det er da meget sødt, men det er jo lidt det samme som årstiderne. Altså, det er en konstruktion, som vi tror, vi har behov for. Ja. Altså, nogen har bildt os ind, at vi har brug for at dele tingene ind på den måde. Jamen, at det bliver jul og påske. Altså, Men når jeg hører den slags ting, så tænker jeg også, at der måske er en eller anden konspiration bagved, at der er nogen, der ligesom vil have os til at tro, at det er jul, og vil have os til at tro, at det er påske, og vil have os til at tro, at det er forår eller grønt. Nej, det er jo det, vi kalder samfundet, ikke? Som nogen har valgt at indrette. Ikke? Og det er jo,
Det er jo for at kontrollere os, og det lykkes i stor stil. Men vi er jo nogen, som svæver mere frit rundt, som det er meningen, vi skal. Og når du siger svæver, er det så altså i fysisk forstand, at din krop løfter sig fra underlaget? Det, jeg vil sige lige nu, der kan du sådan set ikke være sikker på, hvor jeg er henne i det her rum, som du vælger at kalde min stue. Mm. Du står og kigger et sted hen og forestiller mig, at jeg står foran dig. Det kan du ikke være sikker på. Altså. Nå. Det kan være, at det foregår ikke. Jeg synes, det er rimelig tydeligt. Ja, men det er en... Du står lige der. Det er en der, kraftig illusion. Der er du. Ja, men... Ja, det jeg siger, kan de sige til lytterne, at der pegede jeg lige over på Karsten. Ja, eller gjorde du? Det ved man ikke. Men, Der var i hvert fald ikke andre steder, hvor du var. Nej, men det er jo, man kan forestille sig mange forskellige ting, og det gør du også. Og det er jo fint også. Men jeg prøver lige, og jeg fornemmer, at der er lidt for mange ord i det her interview. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at du prøvede at stille mig et spørgsmål uden ord. Uden ord? Ja. Altså et spørgsmål uden ord? Ja, og så skal du få et svar uden ord. Så skal du mærke det. Okay. Altså, nu er jeg jo ikke vant til at tage... Nej, nu er der allerede for mange ord, Jarl. Ja. Der er allerede for mange ord. Okay. Du fortsætter. Okay. Altså, det er jo noget, jeg er helt uvant med. Uden ord. Og det er jo radio. Men jeg prøver. Mm. Ja, jeg har nu stillet dig et spørgsmål uden ord. Nej. Jo. Nej. Nå. Du stillede ikke noget spørgsmål. Prøv igen. Du svarer ikke. Du har ikke stillet spørgsmål. Ah, det har jeg. Du har ikke stillet spørgsmål. Jeg har stillet spørgsmål. Du tror, du har stillet spørgsmål. Men vi skal tættere på hinanden. Tættere på hinanden? Prøv at komme herover mod mig. Kom, lige ja, træde skridt på over her. Så vi skal lige have vores aura til at komme tættere på hinanden, så kan vi... Så mærke, det nu, er sådan der. Nu er jeg meget tæt. Nu er vi i nærheden af hinanden. Ja, det skal jeg lige love for. Så prøver du en gang til. Stil mig spørgsmålet uden ord. Uden ord? Ja. Kan jeg bruge fakta? Uden ord. Ja, det som lytterne jo så ikke kan se, det er, at Carsten Pontoppidan nu har afklædt sig sit ellers flotte tøj, og står nu nøgen foran mig, og det er ret tæt på. Mm. Carsten. Ja. Yeah. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig om noget andet. Ja, ja. Mm-hmm. Nu har du boet i Trørød i en del år, så vidt jeg forstår. Mm. Hvordan kommer du ud af det med det her lille samfund, som du bor i? Ja, Jarl, det kan jeg bedst danse for dig. Så det vil jeg gøre. Du vil danse svaret? Ja, jeg danser svaret. Godt. Og jeg ser nu, hvordan Carsten han danser en lettere, eksotisk dans, som ikke... Ja, okay. Yes. Mm-hmm. Fik du fat i den? Ikke det hele, vil jeg sige. Nej, jeg tænkte nok. Nej. Men det er også, fordi du er ikke helt på det plan, jeg er. Nej. Men det gør jeg også lige så meget for at illustrere, hvor du kan nå hen, hvis du vil, Jarl. Okay, hvis altså... Hvis du virkelig vil. Så du mener, jeg skal danse, eller? Nej, det er en måde at kommunikere på, som man kan benytte sig af, hvis man er på det niveau. Mange har jo kritiseret dig for at være, hvad skal man sige, uvederhæftig, usubstantiel i dine udsagn omkring de her ting, som du taler om. Hvad er dit svar til dem? Jamen altså, det er jo... Altså, de mener jo simpelthen, at årstiderne findes, og at du, og det ikke er rigtigt, du siger. Ja, mit svar, det er som følger. Ja. Fik du den? Jeg tror, de fleste fik den der. Ja. Der er ikke så meget at komme efter, vel? Nej, det gik klart og tydeligt igennem for de fleste. Men det, som jeg tror ligger mange på sinde, det er... Ja, på tirsdag. Hvordan tirsdag. Du... Ja, det kan vi godt, ja. Carsten? Ja, nej, jamen jeg kommer derop. Jeg har lige nogle ting hernede. Carsten? I det her system. Jeg får ikke... Jeg skal ordne, og så kommer jeg op til dig næste...
Ja, det der sker, det er, Carsten, han tilsyneladende taler op i, op i loftet. Nå, okay, ja, nå, det, ja, ja, jamen, det kan jeg, ja, det er fint nok. Det er absolut. Jeg kan ikke se, hvem han taler med. Undskyld, jeg havde lige en kommunikation med en fra et andet solsystem. Okay, ja. Det sker, vi har nogle direkte linjer, som ligesom går uden om normale tankestrømme, og, ja. Og når de er åbne, så skal man svare. Altså, okay, det. Så det skal man altså? Ja, det skal man, fordi der er ligesom, så det er alvor, ikke? Altså. Og hvem er det så, du taler med deroppe? Jamen, det er andre sjæle, som jo ligesom, ligesom jeg befinder sig i det her univers, det her vidt spredte univers, som jo har deres opgave der, hvor de er, ligesom jeg har min opgave her, hvor jeg er. Jamen, det er jo faktisk meget interessant, det der, fordi jeg vil gerne spørge dig, hvad er så dit formål her? Jeg tror, din tid er ved at løbe ud. Nå, ja. Okay. Jeg fornemmer, du skal, du har ikke mere tid i dag. Nej, så det kan jeg se på din. Okay. Ja. Ja. Så jeg tror, vi er nødt til at afslutte for din skyld at afslutte. Okay. Her. Så. Nå. Ja. Ja. Så du mener. Jeg kan mærke, at det er det, og det vil også være din beslutning. Vi kommer ikke videre. Det er sådan det bliver. Ja. Okay. Så. Jeg siger tak til Carsten Pontoppidan, omlig fornægter og borger i Trårød. Selv tak. Ja, Jarl, jeg er nødt til at sige, hold kæft, en fusentest, altså. Det var et vanskeligt, vanskeligt interview at gennemføre. Ja. Det vil jeg give dig ret i. Han var en mand, som jeg har aldrig mødt noget lignende. Nej. Han var virkelig et andet sted. Ja, det må man sige, altså uden for normale tidsregning. Men altså på den anden side, så har vi jo så givet lytterne et indblik i, hvordan en alternativ tænkende person lever og er. Ja, man er totalt fake. Han har jo slet ikke styr på noget som helst. Altså, er der ikke noget, han befinder sig ikke engang på planeten, jorden, altså. Eller gør han? Ej, men altså, jeg køber den sgu ikke. Altså. Nej, nej. Det er fair nok, ja. Flemming. Den tager jeg på min kappe. Det var under meget vanskelige forhold, jeg optog det interview. Men jeg synes alligevel, at der er nogle interessante ting i det. Jamen, jeg synes, det er al ære og respekt for, at du gør det. Og det, man kan jo se, at du er en benhård journalist. Du går til ham. Altså, det skal du også. Takker. Men han er virkelig. Han er jo som en ål, han snor sig. Ja, han er svær. Ja. Hvad siger du, Boss? Boss, læg nu det spil væk. Ja. Ja. Nå. Vi mangler noget kaffe, Boss. Kan du ikke. Ja. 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 Vi skal vist også videre. Det skal vi. Du kan lide det. Herman. Herman, det er tid til at stå lidt op. Hvem er det? Hvem er det? Godmorgen, min lille skat. Hvad foregår der? Godmorgen. Vækkeuret har jo ikke ringet. Nej. Hvem er der? Solen skinner. Solen. Det er en ganske særlig dag i dag. Hvad mener du med det? Ja, 55 år siden kom Gud. Du til verden, min lille skat. Det er et faktum. Ja. Så kan det være, du giver mig et lille kys. Det er så uhygiejnisk, musling. Skal vi ikke vente, til vi begge har børstet tænder? Nå, ja. Men morgenmaden står klar. Jeg tager min morgenkåbe på. Kom med mig ned. Sådan. Er der nogen basser til morgenmad? Sæt dig ned, lille skat. Der skal du bare se. Se, hvem der står i døren. Tillykke, far. Nå, nu kan jeg jo lige ud af køkkenet, så kan I ordne verdenssituationen imens. Nå, hvad har I to snakket hos og fundet ud af?
Ja, nå. Gunnar, vil du have lidt kaffe? Kaffe? Ja, det er jo typisk importeret fra lande som Colombia, Ecuador og Brasilien. Ja, og dig, herremand, skal du have lidt kaffe? Tilbyder du mig kaffe? Ja. Kaffe er jo, som bekendt, en af de største eksportvarer, vi har i verden. Sjovt nok, så kommer mange af bønderne selvfølgelig fra disse tredje verdens lande, som vi kender så godt. Men verdens største kaffeeksportør, det er faktisk Italien. Ja, og vil du have lidt mælk, Gunnar? Værsgo, skal du have lidt mælk? Mælk? Ja, det er jo landets største eksportvarer. Og de 1,6 millioner stykker malkekvæg producerer på årlig basis hver 8.900 kilo mælk. Ja, det er så fint, Gunnar. Så fint. Herman, skal du have lidt mælk? Mælk? Siger du mælk? Ja. Mælk er jo et råstof. Mælk er jo grundstenen i produktionen af mælkeprodukter, som for eksempel smør, kernemælk, letmælk, fløde, ylette, ymer, A38. Ja, jeg kunne blive ved. Ja. Skal jeg det? Nej. Vi har også en lille gave til dig, min lille skat. Ja, gaven. Værsgo. Ifølge rammeaftalen om gaver og gaveindkøb, som blev indgået i oktober sidste år, der aftalte vi jo helt klart og tydeligt, at jeg her på min 55. fødselsdag skulle modtage det 23. bind i den store danske encyklopædi. Ja. Og når jeg kigger på den gave, som foran mig ligger, må jeg konstatere, at bemeldte gave på ingen måde kan rumme dette fantastiske bind. Nej. Men Det. Der må jeg tale simpelthen om et gavekort eller noget i den stil til Arnold Busk. Ja, Hvad er det? Det er en mobiltelefon, skat. Telefon? Ja, en mobiltelefon, vi har som gør, at du kan telefonere lige meget, hvor du er henne i verden, uden at bruge... Vi har i Danmark et udmærket system med KTAS, som udlejer telefonapparater. Et sådant har vi nede i stuen. Ja. Der vil ikke være behov for flere telefoner her i vores familie eller i vores husholdning, da den til fulde tilfredsstiller vores behov for samtaler ud og ind af hjemmet. Jamen, den her gør jo, at jeg kan få fat i dig når som helst og hvor som helst. Der er ingen grund til, at vi udvider vores telefonabonnementer, hverken mobilt eller med fastnet. Og jeg får lyst til at have lov til at spørge dig om, hvad koster sådan en mobiltelefon? Jamen, det er en lille gave for mig af, og det er en... Vi har jo et fælles budget, som er afhængig af min indtægt, så jeg vil gerne have lov til at gentage mit spørgsmål. Hvad koster en sådan telefon? Jamen, det er en afdragsordning, jeg har lavet hen i... En afdragsordning er ikke en ordning, som indgår i den måde, vi forvalter vores økonomi på. Det kan jeg jo sige med det samme, og jeg kan sige det med den sikkerhed, som ligger i, at vi fælles... Jamen, skat, jeg skal nok betale om, for den. Det ikke er en mulighed at afdrage. Jamen, jeg skal nok betale for den. Og igen må jeg understrege, at du er jo ikke i stand til at betale, fordi at al indkomst kommer via min indtægt. Jeg vil bede dig om at levere denne telefon tilbage... Jamen, Gunnar, der ikke har hverken råd eller brug for den. Jamen Gunnar og jeg, vi synes jo, det var sådan en fin gave, og vi har brugt tid på at finde den til dig, og virkelig gjort os mange tanker om. Man siger, at i det land er smag og behag, og det er muligt, at der er nogen, der synes, at den her gave er fin. Det vil ikke være tilfældet, hvis man spørger mig. Og jeg må igen bede om, at vi får den tilbageleveret til leverandøren, som jeg for øvrigt bemærker er kinesisk. Og her har jeg så endnu et stort anke imod den indkøbspolitik, der åbenbart ligger for dagen her i vores husholdning nu, hvor vi ødelægger vores handelsbalance på den måde, at vi indkøber fra udlandet, og især fra dubiøse lande som Kina, Korea, Nordkorea tænker jeg selvfølgelig på her, Cuba, andre af disse etstatssocialistiske diktaturer, hvor man tilsyneladende prøver at indhente hård valuta ved at sælge makværk, plastiksager og elektronik, som ingen i virkeligheden har brug for. Jamen, ja, Gunnar, kan den godt leveres tilbage? Hvis jeg skal undgå formiddagstrafikken på Frederiksberg, så skal jeg vist til at køre. Farvel, mor. Jamen, farvel, Gunnar. Hvor det er ærgerligt nu, Gunnar, gået, at vi har gået og glædet os til den her dag og været ude og købe ind til dig. Der er dig, ingen grund til at, der er ingen grund til at blande følelser ind i den her situation. Vi har brugt tid og
Den skal nok også være blevet brugt på en fornuftig måde. Jamen herre, mand. Ja. Vi vil gerne give dig noget andet. Det, jeg vil bede dig om nu, det er at gå tilbage med den mobiltelefon, hvor den kom fra. Vi har ikke behov for den. Det, jeg til gengæld har behov for, det er den... Nu har jeg simpelthen fået nok af det her, mand. Nu har jeg simpelthen fået nok. Ved du hvad? Vi har gjort os rigtig mange tanker. Vi har brugt rigtig meget tid på at finde den her mobiltelefon. Og jeg er simpelthen så træt af, at det er lige meget, stort set lige meget, hvad vi gør. Så det er ikke godt nok. Gunnar er gået, og nu går jeg. Musling. Musling. Nå. Ja. Men der var vist også en nytårsepisode af Kontrapunkt, som jeg ikke har fået set i noget tid. Den tager jeg. Der er både kaffe og blødt brød. Ja, så er det blevet tid til Guld på gaden. Ja, det er det nemlig. Og jeg elsker det indslag. Det gør du, og jeg elsker det også. Det er så godt. Spændt. Og hvad med dig, Bosse? Du er spændt? Ja. Okay. Ja. I dag er det jo Bosse, der har fået lov til at finde en kunstner til os. Ja. Ja. Det er en, du kender? Ja. Og vi har jo lagt en lille ramme omkring det, at vi synes, at nu har vi haft nok rapmusik. Præcis. Og det er ikke gået så godt. Altså, det har ikke passet ind i stationens profil, som man siger. Nederen. Så nu har du fundet en anden. Hvem er det? Ja, han kommer der. Ja. Ja. Okay, og der. Det er Ib Schönberg fra Køge. Ib Schönberg fra Køge, ja. Og Ib Schönberg, hvad skal du lave for os i dag? Jeg har en sang. En sang, som du har skrevet? Ja. Ja. Og du skriver mange sange? To om dagen. To om dagen? Okay. Det er... Cirka. Det er mange sange. Ja. Ja. Det er altså med andre ord en meget, meget produktiv fyr, vi har i studiet. Det må man sige. Men det vigtige at fokusere her på er jo, at det originalmateriale, som vi har inde i studiet her, det er altså ikke ting, der er hørt før. Nej. Det er ikke nogle klassikere, som du kender på forhånd. Altså, vi prøver jo at finde nyt. Vi prøver at tage vores store, fede krabber, stikke dem ned i vækstlaget og hive de små musikalske planter op og se, hvad det er for nogle guldklumper, der gemmer sig i rodnettet. Præcis. Og det har vi også gjort i Køge. Det har vi nemlig gjort, og som I kan høre i baggrunden, så er Ib Schönberg ved at varme op nu. Jeg fornemmer allerede nu, at det er en stor stemme, vi har i studiet. Ja. Det er en professionel, der varmer op der. Det kan godt være. Spørgsmålet er, om vi ikke bare skal overlade ordet, eller måske rettere sangen, til Ib. Jo. Og så kan vi høre, hvad han har at byde på. Ib, hvad vil du synge for os? Jeg ved ikke. Jeg stopper dig lige her. Det er jo ikke et nummer, du har skrevet selv, det der. Er det? Det lød lidt bekendt. Ja. Men det var jo en meget personlig fortolkning af nummeret. Det var det. Det må man sige. Men det er jo, vi er jo nødt til at have originalt materiale. Ja. I studiet her. Det er bare fucked. Okay, men kan du en anden måske, som du selv har lavet? Ja. Jamen, prøv. I'm talking to the planets and town. I don't know.
Vi stopper dig lige igen her. Det er også et nummer, man har hørt før. Det der, ikke? Det er jo ikke et, du selv har lavet. Ej, ikke så mange gange. Ej, men prøv at høre. Det er ikke et original nummer. Nej, nu er det anden gang, at du synger et covernummer for os. Okay. Det er jo ikke det, der er meningen med Guldbladet. Fair nok. Det skal være noget, der er originalt. Ja. Flotte personlige fortolkninger af kendte numre, synes jeg nok. Og så har jeg fået fat i en forkert. Ja. Og ikke det boss sag. Åbenbart, nej. Okay. Men ved du hvad? Vi bliver nok nødt til at... Jeg kan se, hvis du går nu, så kan du nå bussen. Boss, kvart over. Kraftet så... med en spasen. Okay. Vi siger tak til Ib Schønberg fra Køge. Ja. Og håber, at han kommer rigtig godt hjem. Og altså, der er jo ikke noget galt med det, vi har hørt. Det har været lækkert. Ja. Men... Nej, det mener vi, ja, det, ja, det, det kan gøres bedre. Det jo, vil jeg sige. Ja, selvfølgelig. Men jeg synes, det er meget personlige fortolkninger er rigtig nok nummer, man ikke har. Ja, med nogle ord, han ikke kan finde ud af at udtale. Altså, kan vi ikke høre, hvad manden synger? Lidt svært. Altså, jeg er ikke sikker på, at han er så god. Det er jo for lidt pyg. Altså, måske ikke så god til engelsk. Han kan ikke teksten. Altså, det er jo helt til hest. Med det nærmer vi os enden af programmet. For i dag? Ja. Og det har jo været, trods alt, synes jeg, et godt program. Ja. Lige på nær. Ja. Det okay. Synes jeg, ikke? Ja. Men næste gang, så må vi nok finde noget andet guld på gaden. Ja. Men ellers så synes jeg, vi har haft nogle rigtig spændende indslag. Absolut. Og så synes jeg, at jeg lige vil minde vores mange lytter om, at de skal endelig gå ind på vores Facebook-side og skrive spørgsmål til os, kommentarer, indslag. Ja. Vi tager imod det hele. Og der er mange, der har gjort det allerede. Det er vi super glade for. Men absolut. Ja. Vi kan kun opfordre til, at folk... Bare gå endnu mere. Lige penge. Ja. Ja. Også. Ja. Det snakker vi om, ikke? Ja. Så er der jo ikke mere at sige end... tak for den gang. Vi ses næste gang. Ja. Og have det godt derude så længe. Ja. Og... Bosse, du skal seriøst til at stramme op. Hvad? Ja. Hvis ikke du gør din research bedre, så falder der simpelthen brand ned næste stationsforstanderen, gang. Radiorådet. Ja. Din sagsbehandler også. Ja. Jeg kunne ikke vide, han ham der i Sjøen. Altså, det er jo live radio. Vi sidder med sådan en der, ikke? Det kan vi ikke. Altså, hvad tænker lytterne ikke? Ja. De kan jo ikke tænke, at vi er seriøse, når vi kommer. Nej. Altså, ikke bosser. Jeg synes, det er sgu for dårligt. Han står på et ben. Det kan man jo ikke se. Nej, det kan man ikke se. Stadig radio. Ja. Stadig live radio. Ja. Ikke se.